Hey. Hey. Bruger sund fornuft til at gennemskue Brexit. Ikke paranoid, bare en lille smule skeptisk. Siden 89 har de prøvet at lægge lov på. Jeg sagde siden 1789 har de prøvet at lægge lov på. Europa ligger kvæl i propaganda som en anaconda slang. Ingen har en chance over deres overnationale hjernevaskekonference. Deres syndikater, Vesteuropas klyngelstater, netværker laver hemmelige aftaler. Ud for referat, det er almindelig kendt. Boris og Farage, dobbeltagent. Hvis du tør, kom og tag et kig på de ukendte sider. Se de tråde, der trækkes til de glemte tider. De hemmeligheder, de har holdt siden tempelridderen. Sammensværgelsen er større end du tror. Over mennesker hævet over vold og mord. For at se en stor tårn falder ligesom dominor. Lige så sikkert som en kaffe lattefødder. Så usikker er de borgerrettigheder. Lige så sikkert som et valg er kalkuleret. Lige så sikkert bliver vi alle manipuleret. Som en hest under dressur lever vi i et hemmeligt diktatur. Tror de spørger dig, men det er lige meget. Du bliver narret, for de har for længst bestemt, hvad der bliver svaret. Lokker deres befolkning op med masser af magnetog. Men det hænger i en magnettråd. I Europas forenede attentater er vi alle sammen legetøjssoldater. Og lige nu, så tror han er sexet. Men Illuminati glemmer aldrig David Brexit.